dufter egentlig ikke så stærkt. Nå. Er vi der? Ja. Det er faktisk lidt irriterende. Ja. Du kan om munden. Du snyder. Ja, jeg kan tykke det godt igennem, jo. Ellers går du ondt i maven, har jeg hørt. Det er lidt stærkt op. Jeg sved på panden. Jeg får også en eneste mundvand og tårer også. Det er ligesom, den kommer først bagfra. Nå, det synes du. Det var godt, vi ikke tog ned i grønne. Vi har egentlig ødelagt det lidt for os selv, så vi ikke kan få noget at drikke. Hvorfor får du tærne på en gang? Shit, man. Snotten løber rundt, man kan nå at æde det. Vildt. Nu kunne jeg godt selv efter 2 år lokkes til at drikke et glas cola. Ja, der er sindssygt, man. Kommer du ud af ørerne på jer? Ja. Næsene? Jeg skal bare herske, og så bare, jeg tænker på ham der, spiser sådan en der. Tænk positivt. Smager dejligt. Nej. Vi gør det igen i morgen. Ja, det kan vi godt. Jakob, du mediterer. Vil det se normalt ud igen, gør det? Det er ikke engang fordi, at det brænder kun i munden. Den tog ikke engang emaljen på tænderne. Det var rigtigt. Det er i hvert fald godt at have med på bjerget, hvis man kommer til at fryse. Det er som man sveder helt nede i stortærne. Ja, det var det. Øj.